Fuck, det var en nice fest. Ja, mega. Kræftet med her aften mere. Ja, mega. Kom nu for helvede, kom nu. Det var rigtig fedt. Kæft, det var nice musik også. Ja. Det er der selv på. Ja, ja, det er fint. Ja. Jeg er da ikke snart fest igen, mand. Næste weekend holder jeg fest. Det var sgu ikke særlig fedt sidste gang hos dig. Åh, det var det. Ej, helt ærligt, mand. Det var fucking nederen. Dugter lidt. Men hvad, du skal fandme ikke bestemme over mig, mand. Jeg kan ikke se vejen. Fandme ikke bestemme over mig. Hvad fanden laver du, mand? Sjæl? Hun er jo død. Altså, der er ingen puls, mand. Hun er jo død. Vi bliver jo nødt til at få hende til hospital. Vi kører nu for hende. Nej, vi skal have hende med. Jeg vil ikke have noget med hende at gøre. Overhovedet ikke. Ingenting. Du skal jo ikke. Du kommer nu. Du skal tænke på hende. Hun er også et menneske ligesom dig. Jeg er fuldstændig ligeglad, mand. Jeg er fuldstændig ligeglad. Okay, ingenting. What's up, yo? Ingenting. Kom med. Nu. Nej. Du skal have en hende med.